kan sikkert finde det. Ja. Kan du selv sætte den på? Ja. Den her. Jeg skal bruge et spejl. Den her. Ja. Bare sæt den på, og så strammer jeg den. Godt. Godt. Når jeg gør det så. Ja. Det er meget stort. Så ja. Åbn munden. Stram. Yes. Sådan der. Okay, giv slip. Giv slip. Giv slip. Ikke. Nej, jeg hiver ikke endnu. Ej. Vi gør det igen. Det er fordi, den fik ikke helt fat. Du kan bare trække den ud. 1, 2, 3, træk den ud. Nu! Nej. Det er ikke engang i. Jeg ved ikke engang, at trække bare ud med hånden. Du kan også bare skubbe den ud med din tunge. Nej, det kan hun ikke. Det Jeg kan skubber du godt. der. Ja, men det gider hun Det ikke. har jeg gjort. Det kan jeg ikke. Hold den der. Hold den der. Så skal jeg lige stramme den med en knude mere. Ja. Kim, Ja. hvorfor der er en fugl på din telefon? Må jeg se? Fordi så den ikke går i stykker. Okay. Ikke nu, jeg er klar. Okay. Luk øjnene. Er du Jeg klar? er klar. Okay. Jeg er klar. Jeg skal lige... Gør sådan her. Gør sådan her. Jeg Du skal skal lige... slappe af. Slap af. Okay. Jeg skal se, om den er stram nok. Åbn munden. Ja, okay, den er stram. Okay. Okay, så kigger jeg over. Kigger over. Nej, Ej, luk jeg øjnene. tager ikke. Luk øjnene. Jeg tager Luk øjnene. Jeg tager Ja, luk ikke. øjnene. Jeg siger, at du skal lukke øjnene. Luk øjnene. Luk øjnene. Luk øjnene. Luk øjnene. Luk øjnene og åbn munden. Og så stå og sprælle. Sprælle. Ej, jeg vil gerne have noget. Han har været. Et eller andet. Okay. Jeg tager Åbn munden. Åbn munden. Åbn munden. Åbn munden. ikke lige nu. Åbn munden. Nej, okay. Det gør ikke ondt. Jo, det gør. Ja. Luk øjnene. Og så åbn munden. Jeg skal ikke trække den ud. Du Lad være. gør det. Jeg tæller til 10. Åbn munden, ellers kan jeg ikke trække den ud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, hvad så?